Da vi kom til Danmark, der boede vi på asylcenter i Jylland. Det var en ret kaotisk tid, fordi man ikke vidste, hvad der kom til at ske. Får vi lov til at blive i landet, eller blive sendt tilbage til Afghanistan? Og den uvidshed gjorde, at man var bange hele tiden. Og min mor var ramt allerværst. På asylcenteret var der mange børn fra andre forskellige lande. Og en ting, vi havde til fælles, var, at vi var flygtet fra krigen. Vi kunne ikke kommunikere, fordi man ikke hverken kunne dansk eller engelsk. Men fodbolden bandt os sammen. For der har du nemlig ikke brug for at kunne snakke sproget, have en bestemt race eller religion. Lige snart man er på fodboldbanen, så er det lykkeligt. Nu er det jeres tur. Nu skal I sammen diskutere nogle dilemmaer. Tænk jer godt om, og god fornøjelse.